Så jeg står her jo som leder fra Novo Nordisk og har brugt det her i mange år. Det har været forskellige forløb, men typisk med en ledergruppe, hvor vi siger, at nu skal vi rykke tættere sammen i bussen. Nu har vi måske noget strategiudvikling, vi skal gøre, eller noget change management, som vi vil få greb om. Og så kører man sådan nogle forløb, hvor vi egentlig både lærer hinanden bedre at kende som mennesker, og ligesom får sat retning. Men igen, det handler jo om at skræddersy tingene efter behov, fordi der er ikke ligesom sådan en eller anden formel, der virker. Men der er altså ikke mange ting, man kan pille ned af hylden, og så ligesom finde ud af, jamen sammensat til et forløb her, jamen det virker for den enkelte ledergruppe eller for den enkelte virksomhed. Så i virkeligheden så er der jo en coaching-platform, som simpelthen er på min telefon. Der er bookninger, jeg kan se, hvornår min coach er ledig, hvornår det passer med min egen kalender, og så lægge det ind. Så hele den der koordination og følge op på det og holde styr på det, jamen det ligger egentlig let i platformen. Og har jo egentlig lyst til at, han har sagt i min fritid, at slå et slag for det her, fordi jeg ved, hvad det kan, og jeg ved, hvordan det kan hjælpe også andre organisationer.